Ja, jeg ser måske glad ud, men det her er satan noget af det mest ærgerlige, jeg nogensinde har været udsat for. Jeg har lige sådan sagt alle de her ting en gang, fuldstændig alene. Nu skal jeg sige det igen, på grund af at den anden video ikke har lyttet. Jeg ved godt, hvor meget det ødelægger. Sådan noget her. Nej, men jeg kan sige en helt fucking del. Okay. Åh, okay. Det er tredje gang, jeg laver en blog nu. Nå, nej, inklusive den anden gang, hvor jeg sad der på sengen også. Fire gange, hvor der er et eller andet galt. De sidste gange har jeg været ude for at lave en genial blog. Godt vejr, og Daniel kommer udenfor med sin VM-fodboldtrøje på, den danske landsholdstrøje på, og det hele er super en blanding af omstændigheder og tilfældigheder, gør det til en super lækker blog, hvor man, hvis man er forældre eller venner, bare vil sidde til. Og kæft, hvor er jeg glad for at se, at man har det så godt, ikke? Og hvad sker der? Enten så stiller jeg den til at uploade, enten så ud af nettet et sekund, eller også glemmer jeg på opladeren i, at computeren går ud. Okay, og hvad sker der? Der er ikke en lyd i den anden video. Hvordan kan det være? Hvordan kan det ske? Jeg spørger bare. Nå. Det klokken er... Ej, jeg burde simpelthen lave det her nu. Klokken er 12:02, og jeg er lige kommet hjem fra en... Hvad der indtil nu har været en super lækker dag. Nej, det var ikke. Men hvis ikke jeg gør det nu, så har jeg slet ikke følelserne i morgen. Det er jo forklarligt. Okay, det er normalt. Så var jeg jo sidde klogen i kameraet, vi fortsætter. Nu blev det helt mærkeligt. En mega god dag. Jeg står op klokken 4. Jeg har trods alt ferie. Og spiser lidt, og tager et bad, og tager tøj på, kommer klar. Og så skal vi ud til noget familie. Vi starter med, at vi skal ud til en graduering af min næse, som skal stoppe i børnehaven. Og det foregår med de der hatte, som vi ser i de amerikanske film, hvor de stopper college. Med hatte og helt muligt. Jeg er super grineren, men det som der så er specielt, er at vi kan sætte på det som de personer på skolen, som tager listen med, hvem der er, og man kommer og spørger, hvad er min fraværsprocent, hvad er min fraværsprocent og sådan noget. Hun var der så, hun hedder Enevold efternavn, fordi hun kommer fra Danmark. Jeg brugte 2 minutter på at forklare det her video. Men det er forunderligt at sidde og sige det samme igen. Der bliver nødt til at gå tid igennem det. Nå. Se lige den anden video, bare for at kigge på mit fjes. Så der ikke er det er stadig bedre end det her ord. Hun er fra Danmark. Og hendes far snakkede dansk, og jeg snakkede med faren, og vi snakkede dansk, og der var en anden kvinde, som jeg forstod ikke aldrig helt relationen, men som havde boet i Danmark og arbejdet for Arla i nogle 6 måneder siden til alder. Hun havde en bror der, som boede i Jylland imellem Herning. Det var super grineren, og det er da fornøjeligt at sidde og sige, at det var super grineren, når jeg ser PC. Det var super grineren at snakke dansk, og bare super fed oplevelse. Hun sagde 2 ting. Nummer 1, hun var ligesom sådan en rigtig gammel dansk kvinde, farmor, som snakkede ligesom i de gamle film, i Assam ting. Så det var mega fedt.
Øh, og hun sagde jo, at hun synes ikke, at jeg lignede dansker, fordi jeg havde meget mere sydamerikaner, fordi jeg havde mega brug, jeg havde en dejlig dag i skolen her. En af de andre, jeg gider ikke snakke med sidste skole, jeg laver en blot udenfor en af de næste dage, ligesom de to tidligere, hvor jeg lige må gøre det ordentligt med hvordan det er at svare på spørgsmålene der. Jeg vil bare lige gøre det nu, fordi det er nu, hvor der er følelsen af, at jeg lige kommer hjem, at jeg lige kommer hjem ad døren, det er det første, jeg gør. Og hvad sker der? Det lort skal fuck med mig igen, ikke? Fuck teknologi. Så jeg lignede sydamerikaner og supergriner og sådan noget. De var virkelig danske, virkelig danske. Man kunne se, at hun var Flensborg til efternavn. Og så sagde hun, at dengang, da hun var et barn, der lærte man dansk godt, man lærte spansk. Jeg tror, der er en nation, når man ikke ved andet, og man ikke ved bedre. Men i virkeligheden er det bare lige en masse immigranter fra Europa, som kommer til landet. Dengang det var helt nyt, og selvfølgelig lidt efter. Det er jo klart, ja. Se, lad du respektere, se. No, ja. Sí, un momento. Ja, og nu skal I sove, så jeg sagde, at jeg var en overdigtig. Det, det er fint. Simpelthen, fordi nu fremstiller jeg som en idiot på den her video. Hvad kan man gøre? Mine forældre skal sove nu, så jeg kan ikke snakke med, så jeg publicerer bare det her lort, uanset hvad. Det er sgu.